Tak skal du have. Jeg vil jo så godt sige, ligesom min navnesøster Anne Andersen, det er altså ikke nok, man er med i håndboldkampen, og alle får rørt bolden, og det har været et rigtig hyggeligt spil. Det er ikke det, excellence er. Det er jo simpelthen at være den bedste og vinde, ikke mindst. Og jeg tror, at jeg er blevet bedt om at fortælle jer noget om, hvorfor grundforskning er vigtig, fordi de har sat sig ned og tænkt, hvem forsker i noget, som med garanti er fuldstændig ubrugeligt og ligegyldigt, og aldrig nogensinde vil kunne bruges til noget som helst. Og det er nemlig sådan, at jeg forsker i stjernestøv, og derfor vil jeg fortælle jer lidt om, hvorfor stjernestøv er vigtigt, og hvad man egentlig kunne håbe, altså noget, det kunne bruges til. For det er sådan, at det, jeg egentlig forsker i, det er at prøve at forstå, hvordan alle grundstofferne blev dannet i universet. Det er sådan, at vi har en model for universet, der siger, at i Big Bang, der fik man dannet brint og helium. Alle de andre grundstoffer, som vi kender for det periodiske system, de er lavet i stjerners indre, og der er jo faktisk en del af dem, som vi måske kan huske, så der er altså brint og helium fra Big Bang. Og jeg prøver at finde ud af, hvor kommer alle de andre grundstoffer fra, og hvordan kan det egentlig være, at fordelingen er sådan, at for hver guldatom, der er her, så har vi 1 million jernatomer og 30 millioner kulatomer. Hvorfor er det ikke omvendt? Og hvis vi skal op på Grønland og finde sjældne jordarter, hvor er det så, at de bliver dannet hen? Og så er der måske nogle af jer, der sidder og tænker, det er nok supernovaer, men så skal I snart læse en artikel fra mig og to af mine kollegaer, fordi det viser sig, at det tror vi ikke længere. Vi skal bare lige have den publiceret først. Men der må I komme ud i Speakers Corner, hvis I vil høre, hvor det foregår henne. Det er nemlig sådan, alle de der grundstoffer, de bliver dannet i stjerner. De kommer ud i universet i forbindelse med stjerners død. Mange af de lette grundstoffer, de er dannet i stjerner som solen. Det er for eksempel kul, ilt og kvælstof. Mens alle de tungere grundstoffer som guld og uran og plutonium, de bliver dannet i forbindelse med supernova. Og så mit arbejde, det går egentlig ud på at prøve at grundlægge sådan det hele det kosmiske kredsløb for, hvordan tingene bliver dannet i universet. Vi får lavet nogle grundstoffer, der bliver til stjerner, og så hvis man er en lille stjerne, så laver man lette grundstoffer og lever længe, og hvis man er en stor stjerne, så lever man kort tid og danner alle de tunge grundstoffer. Og jeg prøver at fortælle den historie, og så kan man sige ja, og hvad skal man så bruge det til? Men en af de ting, man for eksempel kan bruge det til, det er, at nu vil vi jo gerne op og finde tunge, sjældne jordarter og så videre op på Grønland. Så kommer der nogle kinesere, og så siger de, vi mener, at vi kan udvinde så og så mange tons europium op i Grønland, og så skal man jo finde ud af, vil man lave en kontrakt med dem. Tror man overhovedet på det, de siger, giver det mening? Og så bliver man faktisk nødt til at snakke med sådan nogen som mig og sige, hvor meget europium er der egentlig i universet? For det hele ligger jo nok ikke op på Grønland. Og så bliver man jo også nødt til at snakke med en geolog og finde ud af, hvordan kan det egentlig være, når man lærer i folkeskolen, at dengang jorden blev dannet, så var den en lavaklump. Og så skete der det, man kalder kemisk differentiering, det vil sige, at alle de tungere grundstoffer, de faldt ind mod midten. Og det er simpelthen grunden til, at jorden har en jernkerne, og alle de lettere grundstoffer ligger op på overfladen. Jamen hvis det er sandt, så bør der jo slet ikke være noget europium op på Grønland, eller nogle sjældne jordarter, eller noget guld, eller noget uran. Og det er der så alligevel. Så hvor meget ligger inde i centrum, og hvor meget ligger op på overfladen, og hvorfor er det egentlig, det gør det? Nu er der en anden ting, der interesserer mig, det er sådan noget med kvinder, så jeg vil godt lige minde jer om, at en af mange underkendte kvindelige forskere, det er Inge Lehmann, som var hende, som påviste, at jorden har en fast jernkerne. Hun er faktisk meget, meget kendt ude i verden, og meget, meget lidt kendt i Danmark, så derfor vil jeg godt lige slå hendes navn fast. Inge Lehmann, hun skrev den sidste videnskabelige artikel, da hun var 99 år. Hun er kendt for at have sagt, jeg har konkurreret mod mange middelmådige mænd og har tabt. Det tror jeg ikke var sket, hvis hun havde konkurreret i EU-systemet, hvor man netop har fokus på excellence, og hvor man jo har den fordel i forhold til det danske forskningsråd, det er, når man indsender en ansøgning, så kender de jo ikke en nede i EU. Det vil sige, at de bliver faktisk nødt til at læse ens ansøgning til stilling til det, man siger. De kan ikke køre på, hvad de tror, at man egentlig vil fortælle dem. Ellers så er jeg jo i branchen af fysik, og det er jo sådan, at i fysik, der laver vi mange spændende ting, og vi vil bare gerne forstå, hvordan tingene opstår. Vi vil gerne forstå, hvad en atomkerne er, og vi vil gerne forstå, hvor tingene kommer fra. Og vi er egentlig lidt ligeglade med, om det kan bruges til noget. Det er ikke det, der driver os ud af sengen om morgenen. Vi er selvfølgelig vældig glade for, at det kan bruges til noget. Og jeg er faktisk helt sikker på, at Røntgen, han vil være rigtig, rigtig glad for at have kendskab til en CT-scanner. Og der er i hvert fald mange af os, der har glæde af en CT-scanner, men det var ikke det, der drev Røntgen dengang. Han vil bare gerne forstå, hvordan var det nu med de der røntgenstråler og med atomkerne. Og kunne det egentlig bruges til noget, og det kan de jo. Og det er faktisk sådan, at rigtig, rigtig mange af de ting, som vi har hverdagserfaring med i hospitalsverdenen i dag, de blev udviklet for 50 år siden, den grundforskning i et fysiklaboratorie. Så jeg ved ikke, hvor mange af jer, som har siddet og kigget på jeres vordende kommende barn i en ultralydsscanning, som har siddet og glædet jer over, at Pierre Curie, han sad og studerede den piezoelektriske effekt, som er det, som er hele grundlaget for ultralydsscanning. Og det vidste han selvfølgelig ikke, men det er det, som det er baseret på.
Og det samme, det gælder PET og MR-scanning, det er simpelthen også baseret på, at vi vil gerne forstå, hvad er det, de der atomkerner gør, og hvad er det med magnetisk resonans. Og jeg er helt sikker på, hvis man nu havde valgt at give alle pengene til læger, så havde man sikkert også fået meget god lægegrundforskning ud af det, men man havde ikke fået de her scannere. Fordi læger, de bliver læger, fordi de gerne vil redde menneskeliv, mens fysikere bliver fysikere, fordi de vil bare gerne forstå, hvordan det hele det er opstået. Sådan så, at lægerne havde ikke sat sig ned og gloet på de der atomer i 50 år for at finde ud af, hvad det er, de der atomkerner de gør. Så de har ikke fundet ud af det her. Ikke dermed sagt, at de ikke har fundet ud af noget andet, men de har ikke fundet ud af det her. Og det er altså derfor, vi bliver nødt til at støtte hele forskningsfronten. Vi kan ikke bare putte pengene ned nogle bestemte steder. Vi ved aldrig, hvordan de gode idéer de bevæger sig på tværs af en forskningsfront. En anden ting, det er, at mit eget felt er astronomi. Når I nu bliver udsat for en kikkertundersøgelse, det kan jo være ret ubehageligt, men alligevel så er det jo trods alt bedre, end de skærer en op for at kigge ind i, hvad der er. Og det er en god måde at få taget vævsprøve på, så det består faktisk af optiske fiber og af det, man kalder CCD'er. Det er simpelthen dem, som laver billedet. Det er det, som astronomer bruger enormt meget tid på at udvikle, fordi vi vil gerne fange de fjerneste atomer, eller de fjerneste fotoner fra de fjerneste galakser i universet. Så vi bygger sådan nogle enormt lysfølsomme ting, som kan fange fire fotoner, der har rejst i 13 milliarder år for at ramme vores lille fotontæller. Og det kan man altså også bruge inde i kroppen, hvor der ikke er frygtelig meget lys, men man gerne vil have sig et godt billede af, hvad det er, der foregår, så man kan helbrede folk. En anden ting, som vi jo kan glæde os over, det er jo GPS. Og der er det jo sådan, at hele grundlaget for GPS, det er jo faktisk, at vi kan måle tid med stor nøjagtighed. Det gør vi ved brug af cesium og rubidiumatomer, hvor vi står og vi simpelthen måler, hvordan de står og vibrerer. Og så kan man sige, hvad det nu er vigtigt. Og der er det altså sådan, at hvis man ikke hele tiden synkroniserer de der ure i de der GPS-sender, så i løbet af 14 dage, så måler de altså 425 meter forkert. Og så bliver man jo en lille smule sur, når man prøver at finde hen et sted, og man så står 425 meter fra der, hvor man gerne vil hen. Det vil man ikke være særlig imponeret over. Den Nobelpris, den blev givet i 2005. Så der kan man sige, der var egentlig ikke så langt fra, at fysikken blev udviklet, til den blev belønnet, og så til, at det rent faktisk kom i omløb. En anden ting, som man jo kan mene mange ting om, og det er vi mange, der gør, inklusiv mig selv, det er jo kernekraft. Men kernekraft er altså opbygget af hele denne her perlerække af Nobelpriser, hvor folk har kigget på atomkerner. Og uanset om man kan lide det eller ej, så er det jo et benhårdt faktor med 17% af verdens samlede energiomsætning kommer fra kernekraft. Så det er i hvert fald noget, som vi bruger. Så kan vi blive enige om, at vi skal prøve at afskaffe det. Det kan så også godt være, at der er nogle fysikere, som skal være med til at hjælpe til, hvordan man kan finde ud af det. Eller også kan bruge nogle af de der optiske fibre, som vi så af ham der. En søde fiskemand, der var her for lidt siden. En anden ting, som vi jo også bruger, det er jo laserteknologi, som min egen laserpointer her, som Charles Townes, han faktisk udviklede i 1964, og jeg tror aldrig nogensinde, han i sin vildeste fantasi havde forestillet sig alle de steder, hvor man kunne bruge en laser til noget. Men ikke desto mindre, så er det jo noget, vi bruger. Og det, som det hele bygger på, det er jo kvanteelektronik. Og der har simpelthen siddet nogle nørdede fysikere, som mig selv og Holger Bech Nielsen, og prøvet at kigge på, hvad er det, de der ting gør. Og det er så det, der gør, at I kan have glæde af en laser. Så derfor. Når jeg lige til sidst, superledning, som jo også var sådan en nørdeting, hvor man jo bare synes, jamen, hvad sker der egentlig med materialer, når det bliver rigtig koldt, og hvad er det dog sjovt, at de kan svæve og sådan noget. Og der skal man jo huske på, altså for eksempel elektriciteten, som vi har her, som vi jo tager som et almindeligt gode. Altså det var jo noget, mandlige fysikere udviklede for at underholde kvinderne med, fordi det var også, altså der var mange måder at komme i kontakt med folk på. Men der kunne man jo lave sådan nogle små elektriske eksperimenter, og jeg tror egentlig, superledning, det har været lidt det samme. Det ser rigtig sjovt ud, det gør nogle sjove ting, men det kan altså også give tog til tiden, kan man sige, som kan køre rigtig hurtigt. Så derfor så kan de der ting forskellige ting. Så jeg vil sige, det er vigtigt, at der er nogle grundforskere, der har nogle vanvittige idéer. Det er ikke alt, der kan bruges til noget. Det er ikke sikkert, at mit stjernestøv kan bruges til noget. Men noget af det kan bruges til noget. Vi ved ikke, hvad for noget af det, der er. Der er noget af det, som måske kan bruges til noget om 10 år. Noget går der måske 50 år. Det vi så har brug for, det er jo de der virksomheder, som samler de der gode idéer op. Fordi fra alle de her opfindelser, hvor der er siddet nogle nørdede fysikere og fundet ud af noget, så har der jo været nogle kvikke ingeniører, der har kunne fange nogle af de der idéer og bygge nogle dimser, som de så kunne overbevise nogle læger om, at de kunne bruge til noget. Og det har jo faktisk gjort, at lægevidenskaben begynder at nærme sig noget, der minder om naturvidenskab. Ikke? Fordi ellers så er det jo sådan noget med, at de har givet nogle piller og sagt, okay, prøv det her medicin. Nå, det virkede ikke. Jamen, så prøv det her. Men nu kan de jo rent faktisk lave nogle billeder af, hvad der foregår i kroppen og få en meget bedre fornemmelse af. Og måske lave nogle modeller, hvor de forudsiger, hvad det er, der sker, når vi går ind og gør et eller andet. Og hvis de så skal gøre et eller andet med en kraftnød, så er det sjovt nok også fysikerne, som kommer og fortæller dem om, hvordan de kan bruge radioaktiv bestråling og forskellige ting til det. Så flere penge til grundforskning, det er altid godt, vil jeg sige, fordi det kan kun blive godt for samfundets fremtid. Og så mens der kommer spørgsmål, eller mens Martin sætter nogle andre på, se det der, det var en film. Nå, så må I nøjes med bare et stillbillede af universet.
som vi kan kaste nogle spørgsmål op i. Var det ikke sådan? Jo, lad os prøve det. Tak skal du have, Anja.